Hej, i dag vil jeg vise min, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, sådan nogle kortsamling. Jeg har også lavet en anden, der hedder min brochuresamling. Ja, men i dag vil jeg vise de her. Og jeg skal bare lige sige, at næsten alle er med dyr, fordi jeg godt kan lide dyr, så ja. Den første er fra Falk Dyreklinik her, og forresten, skriv lige i beskrivelsesboksen, hvis I vil have mere at vide om kortene, okay? Og her er det Dyrenes Beskyttelse. Så er der Virksomhedshjemmeværnet, Barry's Bodycar, sådan noget firebenagtigt. Så er der Killingehjælpen, og sådan nogle Excel er klippet ud, det er ridebaner, så er der spring, forhindringer, så er der sådan nogle heste-agtige, så er der Dyrenes Eldorado, der er Nårup Hundecenter, så er der MDF dans, sådan en opvisning, så der er Liv i landet og på Kongensgården, og så er der mit eget. Og så er der sådan en her klip og trim. Og så er der sådan nogle her andre kort, jeg fik i sådan et blad. Så er der, det ved jeg faktisk ikke, det er sådan nogle dobbelt hjemmesideagtige. Og det her, det ved jeg overhovedet ikke, hvad er. Ja. Bio Dyreklinik, Hobby Dyrecenter, Dog Zone og Human Zone. Så er der et eller andet dyrefremvisning noget. Og så er der bare sådan nogle kort her, børnechat. Så er der Centrum Dyreklinik Ringsted. Så er der sådan et hundecenter, eller hundecoach. Kennel Madas-agtige. Terslev Hunde- og Kattepension. Dyrehotellet Evigglad. Dyrlæge Dennis Birk. Det her ved jeg ikke, det er sådan et roach-agtigt. Det er så ikke noget med dyr. Det er på norsk jordbuks, et eller andet-agtigt hundenød. Kærlas Kattepension, hundefrisør, dyrlæge Dennis Birk, ham har jeg sagt igen, tror jeg. Så er der sådan en kennel, dyrekennel. Den her, den har jeg fortalt om. Så er der sådan noget kaniner. Og så er der noget med køer, gået ud fra. Godt griseliv, ja. Og det er vist også noget med køer og landbrug-agtigt. Og det her ligner en, en frisør. Den her har jeg også. Den har 2 af. Og det her, det er håndlavet kort, man kan få til bordkort og sådan noget. Så er der en dansk marsvineklub. Og det ved jeg ikke engang. Nå, det er et eller andet. Noget kattenød. Ja, og det var min kortsamling. Håber I kan lide den.